Og her uden for Centret for Indre Respons. Og jeg har fået fat i Martin. Og Martin, kan du fortælle mig lidt om, hvad du laver derinde, og hvad det handler om? Ja, jeg er tankefeltterapeut, og det er en terapiform, hvor vi går ind og snakker om problemet, men samtidig med, at vi mentalt fokuserer på problemet, så stimulerer vi den højre hjernehalvdel, som er den, der oplever, sådan at vi skaber en balance, så har vi en eller anden problematik i vores tankemønstre, så ved at påvirke nogle punkter, der er ekstra sensitive, så går vi ind og aflader de her ubehagelige følelser, som ellers er forbundet med tankerne. Næste måde at beskrive oplevelsen ved tankefeltterapi er lidt ligesom, at du har en eller anden forsvarsstruktur, som du kan se som et sandslot. Og hvis du dunker stille og roligt rundt om et sandslot, så eroderer det stille og roligt. Og det er den oplevelse, mine klienter har af deres problematikker. Fordi vi slæver rundt på dem for længe, og de er gamle? Ja, de er lagret. Det er den måde, vores hjerne den fungerer på. Når jeg siger blå bil, så kommer der et glimt af en blå bil for dit indre blik. Når jeg siger smerte, så får vi lige fornemmelsen af smerte. Og det samme, når vi tænker på et gammelt minde, og vi behøver ikke engang at tænke på det særligt specifikt, så får vi også en smagsprøve af den gamle oplevelse. Og det vil sige, når vi står i situationer, som genkalder eller aktiverer de her gamle minder, så får vi også en del af kemien, og det er det, vi oplever som de følelsesmæssige ubehag. Og ved at bryde de her bindinger, så får vi ikke længere den respons, og så kan vi gå til situationer, som ellers før var problematiske, med en helt anden tilgang og lethed. Er det ligesom en slags akupunktur? Det er akupunktur for følelser, kan du sige. Fordi du går ind og stimulerer akupressurpunkterne, som er cirka 30 gange mere følsomme end andre steder på kroppen, så du giver hjernen en kæmpe oplevelse dybt ind i organerne, og det er den, der går ind og siger, hov, det her fylder mere end min gamle følelsesmæssige, traumatiske et eller andet, hvad det er, der har lagret sig derinde. Men fordi det så i bund og grund ikke er særlig ubehageligt, så vælger hjernen vælger altid den rareste oplevelse. Og så er det den, der vil komme næste gang, du tænker på. Det kan være noget ubehageligt, du har oplevet i din barndom, eller en situation, du plejer at stå i, hvor maven knuger sig sammen. Så får du ikke længere den følelsesmæssige respons, men hjernen genkalder de her dunk, og de virker intetsigende. Og det effekten af det er, at vi tapper den ubehagelige energi ud af problematikken, så det ikke længere er en ubehagelig problematik, men man kan tænke tilbage på, ja, det var noget, der skete, sådan er det, men hey. Okay. Så det er en enkel, effektiv og nænsom måde at komme videre på.